Hvem fuck gider at stemme på Socialdemokraterne? Ved I hvad de vil gøre? Sammen med Helle Thorning-Schmidt, de vil fucking få Danmark til at bruge euro i stedet for vores fucking egen krone. Jamen! Og ved I hvad det vil sige? Det vil sige, at vi ikke får råd til dem her mere. Og ved I hvad? Det vil vi ikke skide på. Så lad være med at stemme på Socialdemokraterne eller Helle Thorning-Schmidt. Jamen! Fordi så vil vi ikke få råd til en skid mere. Nej, mand. Stem på venstre.